landsmøde. Jeg har undervist i dansk sprog og kultur i udlandet. Jeg var udsendt som sendelektor i 9 år. Først havde jeg nogle gode år ved Røms Universitet, og derefter var jeg 5 år i Strasbourg. Jeg underviste, det var unge studerende, der gerne ville lære dansk, og senere så er der mange af dem, der er kommet til Danmark for at søge arbejde eller for at arbejde som oversætter. Og det var jeg takket være det, der hedder lektoratsordningen, som Danmark finansierer, der gør, at der kan være dansk studie over hele verden, over hele Europa, men også USA, Canada, Japan for eksempel. Men det er nu snart slut. Regeringen ønsker at udfase lektoratsordningen over de næste 3 år, så den kommer til at lukke om 3 år. Det kan simpelthen ikke passe, for som Martin siger, vi er uddannelsespartiet, der skal investeres mere i uddannelse, der skal investeres mere i universiteterne. Så min appel er, bevar dansk studiet i udlandet. Vi har brug for det. Vi har også brug for udlændingene, der kommer til Danmark. Bevar lektoratsordningen. Bevar uddannelse. Tak.